Jeg sidder her med Stefan, som er en af de personer i Danmark, som har den allerhøjeste gamerscore på Xbox, og udover det, så har han nærmest alle computerspil, der nogensinde er lavet. Stefan, Destiny var i sin tid det dyreste computerspil, der nogensinde er udviklet. Var det pengene værd? Som udgangspunkt, nej. Der var rigtig, rigtig mange kort tid efter releasen, der var ret skuffet. Så gik der lidt tid, og der kom lidt opdateringer til spillet, og så lige pludselig, så var der et eller andet, der fangede rigtig, rigtig mange. Jeg vil sige, den pris, synes jeg, det er svært at sige, at der er noget værd. Det svarer sådan lidt til at sige, at fodboldspiller er en halv milliard værd. Det er der heller ikke nogen, der er værd. Men det har en stor værdi i hvert fald, og det er vanedannende, som bare pokker det her spil. Hvad er det for nogle spillere, der skal tage fat i sådan et spil som Destiny? Jamen det sjove er, at man vil jo nok kategorisere spillet som værende sådan det, man kalder en MMORPG, altså et massive multiplayer online role-playing game. Så du er hele tiden online i spillet, men den type spil er noget af det eneste, jeg normalt ikke rører ved, fordi så har jeg i hvert fald slet ikke noget liv tilbage. Det tager rigtig, rigtig meget af ens tid. Men den her kan ses som sådan lidt en blanding af single og multiplayer, der blander sammen. Du er godt nok online hele tiden, men du kan nøjes med at være dig selv. Hvor når man spiller de her massive multiplayer-spil, så ender det, tror jeg, en del af dem, der har spillet World of Warcraft, vil være enige med mig i, nærmest som om, at spillet kommer til at føles som en arbejdsplads. Altså et sted, hvor du er nødt til at være fra et bestemt tidspunkt til et bestemt tidspunkt, for overhovedet at kan få lov til at være med. Og det er ikke tilfældet i Destiny. Så det er noget af det, jeg godt kan lide ved det, at jeg kan gå nemmere til og fra det. Er Destiny et must have hjemme i spilsamlingen? Det synes jeg faktisk, det er. Jeg synes faktisk, at det er gået hen og blevet rigtig, rigtig godt med opdateringerne. Nu kommer der også det nye her, der hedder Taken King i midten af september, som gør endnu mere ved det. De har lyttet meget til deres fans. Bliver sat en højere, det man kalder en level cap. Det er simpelthen det højeste level, du kan få i spillet. Derefter der har spillet faktisk i dag lidt problemer, fordi så laver den levels til dig på en umiddelbart temmelig besynderlig måde. Det bliver lavet om, og det vil så sige, at alle dem, der rigtig, rigtig godt kan lide at gå lige efter det næste level, lige efter at få det næste udstyr, de bliver tilgodeset nu. Og det er jeg ret sikker på, kommer til at betyde ret meget.